godt se. Nu kommer altså imens, at den falder. Så man skal holde lidt stramt. Lidt stramt, ikke også? Kids, han har ikke nogen grøn. Ja. Det er vildt typisk, han har den her lus. Den har stået nede på. Han har sådan en lus, der sidder på parasitter. Det bliver der bare. Det er godt. Uden lejlighed. Ja, så farve virker også. Altid. Sådan. Ja, altså som sagt. Sådan der. Så gør jeg jo simpelthen bare det, at man kører fra nogenlunde lidt tempo. Og så... Ej, jeg faldt igen. Nu er der altså noget gang igen. Ej, det er fuldstændig åndssvagt det her. Nu er de meget godt på nu. Så kommer man hele dagen og mange af de... Ja, det kan jeg stå lidt. Det er meget pænt nu. Det tror jeg, det er det der. Oh my god, det tager godt. Det jeg gerne ville sige, det var... Det er svært at lære at spille. Hold kæft, hvor er det åndssvagt det. Og så er det hen.